Peter. Lovede du mig ikke, at du ville rydde op herinde i går? Du kan ikke lade alt det legetøj ligge og flyde. Nogen kunne komme til skade. Sikkert heller den væg stod der. Men altså, nu rydder du op, Peter. Når jeg kommer hjem fra arbejde, så kan vi hygge os i en pæn, ryddelig dagligstue, okay? Hvis det var sjovt med én bil, hvad kunne man så ikke gøre med to? Peter var nødt til at vise sine fine nye bilsko til en eller anden. Ja, jeg ved ikke. Vi har for mange rulleskøjter. Hvad kan vi gøre for at gøre folk mere interesserede i rulleskøjter? Ja, hvad med at få en rulleskøjtende abe til at demonstrere dem? Og hvor er det så lige, vi finder en rulleskøjtende abe? Rulleskøjterne er fra os til dig. Du skal bare rulle på dem foran butikken, når du har tid. Du må hellere give ham et par mere, skat. Han har fire fødder. Nå, jeg troede, han havde fire hænder, men fint, så siger vi to par. Okay, lad os se, hvad du kan. Måske skulle han øve sig udenfor. Peter var glad for sine nye rulleskøjter. Men hvad brugte man de der sorte dimser til? Peter var sikker på, at selv hunden ville blive imponeret. Især nu, hvor han havde lært at stoppe. En abe med hjul så forkert ud. Men en stolt, rank gravhund med flotte hjul. Peter vidste nøjagtigt, hvad hunden var ude efter. Se lige den seje gravhund på rulleskøjter. Det gik op for Peter, at han nok burde have vist hunden, hvordan man stoppede. Han kunne ikke forestille sig noget værre, end at rulle hen af et fortov helt ude af kontrol med en kat på ryggen. Indtil... Åh, den kats skateboard, den er ligesom lavet af hund. Knoppy så, at drengen styrede ved at læne sig frem og tilbage. Så det skulle han måske også prøve. Peter syntes, at kunne genkende den flyvende hund. Men det kunne ikke være hunden. Hunden ville aldrig flyve. Men på den anden side, hvor mange skøjtende, flyvende gravhunde og katte kunne der være i byen? Peter mente, at tiden måtte være inde til at lære hunden at stoppe. Lige meget, hvad Peter gjorde, rullede de bare hurtigere og hurtigere. Han var sikker på, at de aldrig nogensinde ville stoppe. Men han tog fejl. Hunsen, jeg har været så bekymret.
Hvor har du? Du er jo syltet ind i mudder. Og det er han vist ikke ene om.